Lad mig tage det sidste stykke plaster! Jeg skal bruge det plaster! Vi bliver aldrig færdige med det her lort, mand. Nej, det er overhovedet ikke noget tomandsprojekt, det her. Hey! Hænder du ned! Eller bukserne op! Hej, jeg har min svigermor på besøg. Du har vel ikke nogen sorte affaldssække og en løvsav, jeg lige kunne låne? Lad de små børn komme til mig. Nej, ikke på den måde. Ja, her har vi ham så. Patienten, vi kalder gåden. Han har været her 4 timer, og sgu ikke rigtig nogen, der ved, hvad der er galt med ham. Altså, hvad kan jeg sige? Det er også svært, når man ikke vil samarbejde. Ja, Ja, altså, der er ikke meget andet at gøre, end at vente på, at sygdommen bryder ud. Skal du med ned i kapellet og onanere? ja, ja. Skulle den vist være der? Giv nu dit klippekort! Jeg skal have dit klippekort! Gør det! Ja! Nu, hurtigere! Tilbage! Her! Der kommer bussen. Hej Oliver, det er far. Hej. Nu er jeg endelig ude og købe din julegave. Ja, og det, altså, jeg kan selvfølgelig ikke love dig, at det bliver lige præcis, hvad du har ønsket dig. Altså, det er ikke en tøle, det kan jeg godt sige, men jeg kan love dig for, at du bliver overrasket. Det gør du. Godt. Hej. Til venstre! Stop! Til højre! Stop! Ned! Stop! Er I ædru, eller hvad? Ned! Til venstre for satan! Venstre! Så blev jeg smidt ud af Thailand. Hey, må jeg forstyrre et øjeblik? Dags, er du ikke... Må jeg fortælle et øjeblik? Fedt. Er du ikke træt af folk, der kommer hen på strøget, du går en tur med pikbors og vil have til at støtte noget? Jo. Ja, nu skal jeg har startet en organisation, som går imod de her organisationer. Du kan se, vi har mulighed her for rent faktisk at få andelsstil af gaden. Det er skidesmart. Prøv at se, det koster kun 200 kroner i måneden, og så er du simpelthen medlem. Nej, tak. Prøv at se. Nej. Prøv at se. Jo, se. Nej. Hvad mener du? Nej. Hvad mener vores andre mærkesager? Mere delfin i tundåserne. Flere dansebjørne. I vild med dans. Hvor er den svær, den Sudoku. Mit Krieg und Blut müssen wir die Dritten Reich machen. Arbeit macht frei. Die Juden muss in Konzentrationskampf gehen. Kinder, Kirche, Küche. Deutschland für die Deutsche. Ich liebe Eva Braun. Verdammte Juden. Sig heil, sig heil, sig heil. Donnerwetter. Det der, det er godt tysk. Jeg tror, vi er enige her. Du får 12.
Tillykke med det. Tak. Tusind tak. Tillykke med det. Det redder gennemsnittet. Tak. Jeg fik 12. Hold kæft, en spand lort, mand. Hvad fanden er det her? Det kan man jo ikke bruge til noget som helst, det her, man. Prøv at se den. Beatles, du. Help. Ja, det kunne I kraftedeme have brug for, mand. Glatner. Bjørn Tidemand. 100 gode. Skulle du ikke starte med en enkelt kammerat? Gate 3. Det er sgu ikke i orden. Europe. Døde de ikke i 80'erne? Hvad fanden? Crap. Super crap. Pis, lort, urin, fæse, siger jeg dig. Hylde efter hylde med lort, du. Nej. Hvad fanden er det for et biks, du kører med, mand? Det er ikke til at trække vejret ind i din lortebutik med alt det her væg til væg fæses, mand. Jeg er ude herfra og skal kraftedeme vise nogen, hvordan man spiller spade, du. Jeg er så pissetræt af dig og din lort. Jeg hader dig ud over alle grænser. Jeg troede, det her forhold skulle give noget til os begge to. Men det er dig. Hele tiden. Det er din ting, der er over det hele. Hvor er jeg hen her? Mine venner er jeg ikke engang mere. Jeg er så mega træt af dig. Nogle gange har jeg lyst til at tage dig og bare kvæle alt liv ud af dig. Jeg hader dig. Jeg skrider. Jeg hader at være far. Men prøv nu at høre, jeg synes ikke, det her det er i orden. Altså, du har givet mig det her lort på, og jeg er almindelig, og jeg forstår, at du ringer til mig og siger, hey, skal vi mødes, skal vi hygge os? Og så møder jeg op, og så går der 10 minutter, og så står jeg i det her lort. Det er overhovedet ikke det, der var aftalt. Nej, men jeg er et almindeligt menneske. Jeg gider slet ikke det her. Jeg ligner kraftedme en idiot i de sko her, altså. Prøv at se det der. Det gider jeg simpelthen ikke se, Signe. Så kan kraftedme lige. Hvad så? Er I klar til at høre noget tråd? Ting tang, walla bing bang. Walla bing bang. Ja, jeg vil gerne invitere til fest på lørdag. Vi stiger på i Høje Torstrup 14:45. Så piker festen omkring Odense. I Fredericia deler festen sig i 2. Techno Rave mod Aarhus fra spor 8, hvor vi kører til Rolerfest mod Kolding og Esbjerg fra spor 9. Der vil blive serveret alkohol i toget ved vognen, der kommer rundt til favorable DSB-priser, så ingen af os overhovedet har nogen mulighed for at blive fulde. Lad teenagerne komme til mig. Dem over 16. Har du ur på? Ja, det har jeg faktisk. Skal du også vide, hvad klokken er? Nej! Jeg vil have dit fucking ur! En dreng. Du er liderlig. Ja, jeg er bange for, at resultatet af prøverne ikke var så gode. Du har desværre ikke så lang tid igen. Så vi har lige nogle formaliteter, der skal overstås, før du drager til de evige jagtmarker. Skal du se her, så lige tager kuglepennen. Herom skal du bare sætte kryds der, hvis vi må bruge dine organer efter din død. Hernede, der skal du lige